velkommen til Damgården, kan se det. Og så er det Christian, min søn, som er ansat her. Vi har to mand her på fuld tid, og så har vi en skålknægt, der hjælper os lidt. Og så har vi noget maskinstation, der kører gylder ud og snitter, og vi pløjer så gården ikke selv. Det er det, vi gør. Og vi har 135 køer, ikke det, vi har? Jo. Ja, vores køer. Ja. Og vi blev økolog for... Vi overtog den i 93, den her gård her, fra mine forældre af. Og så har vi så blevet... Vi har været økolog 5 år nu. Det er 5 år, vi er i gang med økologi. Så vi stod for at skulle renovere vores malstald. Dernede, den var 20 år gammel. Den var slidt, og den var... Den trængte til et eller andet, og vi renoverer. Så var vi ude sammen med en lægelig sælger og se en, der havde moderniseret en gammel malkestald, hvor de satte to robotter ind. Og så var vi rundt og kigge flere forskellige steder med ham. Og så valgte vi sådan set, det så rimelig simpelt ud at få dem ind i en gammel malkestald. Så derfor valgte vi sådan set at få lægeligt, i stedet for at renovere den gamle malkestald. Vi startede den 25. november sidste år. Og der kom de klokken. Vi malkede i malkestallen om morgenen. Så klokken 6:30 var vi færdige med at malke køren. Og så kom de lægelig med robotterne og satte ind på spalteren. Ved 7-tiden kom han lastbilen med dem. Så sænkede vi dem ind på spalteren. Ved 7:30-tiden så stod de ind på spalteren. Og så var der montører, der klargjorde det ind på spalteren. Og så var vi klar til at malke klokken. Det var ikke ved 2-tiden om eftermiddagen. Det jagede vi køret igennem robotterne. Og det gik sådan set stille og roligt. Men det er eddermame hårdt. Det tog noget tid. Vi startede klokken 2, og vi fik klokken 12 om natten. Så startede vi igen klokken 3 om natten. Så havde vi lige 3 timers pause der, så jeg ville køre rundt der. Men vi havde noget ekstra folk, så, men det gik utroligt stille og roligt. Det synes vi, det gjorde. Det gik rigtig godt. Vi har stiget 2 kilo mælk, siden vi fået robotter per kå. Og lille programmet, det er nemt at bruge. Horizon der, det er simpelt, enkelt og simpelt. Der har været rigtig god opbakning for Lelia med at få os ordentligt i gang. Både med telefon og computer. Vi går næsten det hele igennem telefonen. Ude på spalteren, så det er en kode, der skal lukkes fra. Eller så kan vi lige lukke fra institutionen. Det er nemt og enkelt. Største forskel, vi har oplevet, det er nok, at køerne blev mere rolig. Før, når jeg var køren til malken, så rendte de så rundt, så skulle de hen til malkningen. Nu kan vi gå imellem køren. Vi får mere roligt køer, og jeg er dem hen til, når vi finder. Vi finder nogen stadigvæk, som ikke rigtig vil komme til malken. Der finder vi lidt. En 8-10 stykker, 2 gange om dagen. Køren, de tager de. Vi skal gå ud omkring køren. Før der skulle køre, der rent køren bare. Det gør de ikke længere. Så er det der med, at vi er ikke så afhængige af klokken længere. Vi starter lidt senere om morgenen, og de malker jo stadigvæk, selvom vi kommer lidt senere ind. Og vi kan jo køre hen og så give kald samtidig med, så det er sådan set ikke noget problem at finde de køer, der skal malkes. Det er sådan set det, der vi er tidligere færdige om aftenen. Det er vi. Det giver noget arbejdsledelse, nogle færre timer. Men altså, vi skal have køren på græs her den 9. april i år, starter vi ud her. Så regner vi med at lukke dem i store folk lige den første dag, alle sammen på én gang. Så skal de så igennem græsgaten der, men det synes vi ikke, det er noget stort problem, fordi vi har oplevet, at vores køer er så let at have med at gøre. De er let, de er omstillingsparat, kan man sige. De er med på det hele, og det tager selvfølgelig lidt tid, men så lærer de det hen ad vejen. Så det med at få dem på græs, det ser jo ikke som et problem overhovedet ikke. Det skal nok gå. Det er jo ved andre økologer, da vi så på robotter der. Og han har været den ene, han har haft robotter i 15 år, og det fungerer rigtig godt. Så hvorfor skal ikke fungere for det? Der er en ung mand, frisk ung mand. Jeg har malket 20 år i bindestald og 20 år i malkestald, og så tager jeg lige 20 år med robot nu. Nu har vi startet, nu har vi taget de første, ikke 4 måneder, vi har malket nu. Så vi er godt på vej til de 20 år. Så må det være min karriere, der er slut med at malke.